Hej, det her er en øveeksamen, og i det her forløb vil jeg komme ind på følgende ting: tryk, temperatur, massefylde, opdrift, og til sidst vil jeg kigge på et bilag. Tryk som begreb kan defineres som tryk, det er lige med kraft per arealenhed. Det skrives som formlen, som man kan se her. P er lige med F divideret med A, hvor at F det er lige med Newton, og A det er lige med kvadratmeter, og trykket det er i måleenheden Pascal. Vi er hele tiden omgivet af atmosfærisk tryk, som er det vi også kalder normaltryk, som er på 101 kPa. Forestiller man sig, at vi har en beholder, eksempelvis en kompressor, som vi kan se til højre, og pumper den op med luft, så vil væggene i beholderen påvirkes af en kraft per arealenhed. Når man så pumper kompressoren op, så vil der skabes et overtryk, og hvis man for eksempel suger luften ud, så man kommer under normaltrykket, vil der dannes et undertryk. Temperatur som definition kan defineres ved, om noget er koldt eller varmt, eller mere præcist, om der er en termisk energi. Man vil her sige, at den termiske energi, målt i joule for eksempel, vil være høj i vand, når det koger, og her vil molekylen bevæge sig meget hurtigt. Når man skriver temperatur, kan man ofte definere den i 3 forskellige slags. Det ene det er Celsius, og det andet er Kelvin, og den tredje er Fahrenheit. I Europa bruger man som ofte Celsius, og inden for fysikkens verden bruger man Kelvin. Og 1 grad Celsius svarer til minus 273 Kelvin. Massefylde som begreb kan defineres ved, at massefylden er tætheden af massen per rumfang. 1 liter vand har en større tæthed end 1 liter luft, og derved en større massefylde. Som formel er massefylden ρ lige med m divideret med v, hvor at ρ det er i kilo per liter, m er massen, og v er enten i liter eller kubikmeter. Massefylden den er temperaturafhængig, fordi de fleste stoffer i nogen udstrækning de udvider sig ved opvarmning eller trækker sig sammen ved afkøling, godt nok uden at massen ændres. Og for gassers vedkommende er massefylden også trykafhængig, og derfor bør man altid angive, hvad temperaturen og trykket er i. Opdrift som begreb kan bedst defineres ved eksemplet, hvor at du tager en badebold, ligesom på billedet til højre, og skubber den ned. Opdriften er her den modsatrettede eller opadrettede kraft, som du kan mærke på dine hænder. Med andre ord siger man, at en opadrettet kraft eller opdrift er det, der påvirker et legemes position i væsken eller gassen, som legemet er i. Vi kan her opstille ligningen, at F opdrift er lige med F tyngdekraften, da fisken for eksempel på billedet ellers ikke vil være stille. Derfor kan vi opstille ligningen, at F opdrift er lige med densiteten af væsken gange volumen af genstanden gange med tyngdeaccelerationen. Nu vil jeg tage begreberne i betragtning i forhold til en ubådsfunktion. Når man dykker, så tager man vand ind i ubåden. Herved bliver den tungere, og forskellen mellem massefylden uden for ubåden og inde i ubåden bliver mere lige med hinanden. Og da skroget, som er jern, også vejer noget, vil man også kunne tage højde for den. Her vil man bruge densitet for vand, volumen af båden og tyngdeacceleration til at beregne opdriften for at holde ubåden stabilt sejlende. Når ubåden kommer ned, vil trykket ligeledes stige. Man siger, at for hver 10 meter, der dykkes ned, stiger det med 1 atmosfæres tryk. Derfor vil det for mandskabet i ubåden være en god idé at trykudligne, så trommehinderen ikke springer. Til sidst, så, som jeg har forklaret i videoen, er massefylden temperaturafhængig, fordi stoffet vand her vil udvide sig. Så her er der endnu en ting, som ubåden skulle regulere sig efter, for at den sejler stabilt.